Mathilde Fingers maleri hedder Transition, de danske styrkers indsats i Afghanistan. Maleriets titel Transition betyder overgang. Maleriet hænger nu på det Nationalhistoriske Museum på Frederiksborg Slot. Det kan findes mellem maleriet af Anders Fogh Rasmussen og dronning Margrethe. På maleriet ser man en dansk soldat og en afghansk soldat helt op i forgrunden, som er på vej fremad. I baggrunden ses andre soldater, civile, et pansret MRAP-køretøj, en afghansk landsby samt eksplosioner fra improviserede sprængladninger og flybomber. Nede i bunden i forgrunden ses flotte blomster, dog selvom de er malgrå. Midt i maleriet er der hejst et dansk flag, over flaget er skyerne lysere end de er andre steder på billedet. Man kan se det negative i baggrunden med bomben, der springer, mens i forgrunden har vi relativt lyst portrættede soldater, som går fremad mod en lysere fremtid. Farverne er næsten kun sort og hvid, og dermed skaber det en ret deprimerende følelse samt en lille spænding. Vi synes, at spændingen, som er i maleriet, pludselig kommer ud til personen, som ser med. Der er lagt meget vægt på de mørke skygger, og maleriet er malet meget detaljefuldt på soldaterne i forgrunden. Budskabet med maleriet er, at krig sagtens kan blive blandt ind i kunstens verden. Hensigten med maleriet er helt klart også, at vi skal tænke på de soldater, der hver dag bliver udsendt, og der faktisk er nogen, der er i hård krig og kæmper utrolig meget. Historien bag bare et ene af Mathildes mange malerier er, at hun igennem rejser i år 2010 og 2012 til de danske styrker i Afghanistan har fået utrolig meget inspiration til sit arbejde. Hun havde mere end 5.000 fotos med hjem i rygsækken på kameraet, og vigtigst af alt, som også er budskabet, set krigen fra mange vinkler. Både fra den danske og den afghanske side. Det har dermed også givet hende en bedre mulighed for at få det bedste budskab ud til de mange seere. Maleriet skal perspektiveres til et andet billede, som vi har valgt. Begge malerier er malet af Mathilde Finger til hendes lille samling, som hun igennem tiden har lavet. Begge malerier handler om krigen i Afghanistan, og allerede ved at man ved det, kan man se sammenligningerne. Begge malerier giver en historie, men bare på hver sin måde. Vi synes dog alligevel, at der er en stor sammenhæng mellem de to malerier, og derfor har vi også valgt at perspektivere dem til hinanden. Digtet, vi har valgt, er skrevet af Abdi, og digtet hedder Krigen. Der var olie på jorden og kampfly i luften. Blod, sår og kærlighed mellem venner og fjender. Der var gadekampe og flyvende granater, barne lige over det hele og sammenhold mellem soldater. Lederen, som dirigerede sine mænd, og så var der dem, som skulle begrave et familiemedlem. Hele landsbyen lå i ruiner, efter den blev bombet med miner. Krig i flere år, det er hvad de får. Det er ikke sikkert, at al krigen vil slutte nu, selvom den kan være temmelig svær at sluge. Håber, de får fred og ro, så de kan komme hjem til der, hvor de plejede at bo. Mathilde Finger, bataljemalerier. Maleriet er endnu et af de flere, som Mathilde har malet til sin lille samling efter hendes tur til Afghanistan. I forgrunden ser man gulvet og soldaternes fødder. I mellemgrunden ser vi de sovende og udmattede soldater, og i baggrunden ser man røde snore eller noget rødt net. Vi mener, de sidder på ladet af en lastbil, så det vil sige, de sidder på en gammel og slidt træbænk. Farverne på maleriet er meget utydelige. Den grå, hvide og sorte farve er brugt rigtig meget, hvilket gør, at maleriet også bliver ret kedeligt at se på. Soldaterne har kun fået de triste, kedelige farver, men derimod har baggrunden fået en meget fangende rød farve, som forestiller et ternet mønster. Farven rød symboliserer varme følelser, liv og blod. Disse tre ting hænger et eller andet sted med til maleriet, måske også derfor Mathilde har valgt lige præcis farven rød. Maleriet virker på ingen måde levende, men alligevel, for det kan godt være, de sover. Men man ser bare, at de hver især har nogle følelser indeni, som nemt kan trænge ud igennem den. Når jeg kigger på maleriet, kan jeg i hvert fald mærke deres følelser hver især. Det vigtigste lige i dette maleri er at lægge mærke til, hvor udmattede de er, hvad de lever med hver dag og hvad de udsætter sig selv for. Man skal ikke tage de mennesker for givet. Budskabet med maleriet er meget som det andet maleri, vi har analyseret. I forhold til det andet maleri viser det her et ret anderledes budskab, netop ved at man ser soldaterne på en anden måde herpå. Men i bund og grund er budskabet, at vi skal tænke på de soldater, som er dernede, og selvom
de kæmper hårdt, har de også brug for en pause. Maleriet skal perspektiveres til det andet maleri, som vi har valgt. De to billeder hænger utrolig meget sammen, da de er malet med samme baggrund, og som det andet billede giver de to forskellige historier, men alligevel har det hele en sammenhæng. Digtet, som vi har valgt, er fundet på fyldepinden, og der stod ikke, hvem det er skrevet af. Krig og ikke fred, mon verden går under, skræmmende tanker, børn, ældre, unge, ofre for en farlig krig, brænder i mit sind, maskinpistoler, bomber, granat, soldat, hvornår ender det, lad krigen slutte, lad livet fortsætte, kom videre, et godt liv efter, hvornår mon lykkedes, feerne, tyrannen.